Hvad ved du om spiseforstyrrelser? Jeg ved, at det er sådan noget, de piger de får, når de ikke kan lide at lide ud. Er det kun det? Og at man kan dø af det. Jamen jeg ved jo, at det er noget værre noget. Det er noget, man kan dø af, hvis ikke man får hjælp til at komme ud af det. Jeg ved ikke særlig meget. Jeg ved, at man kan dø af det. Det er mest, hvis man har en dårlig psyke, man har spiseforstyrrelser. Jeg ved, der er forskellige slags, at man både kan kaste op, og man kan lade være med at spise og sådan noget. Er det så ikke lidt et forældres mareridt, at ens barn skal have en spiseforstyrrelse? Jo, det må det være. Har du nogle reaktioner til spiseforstyrrelser? Altså kender du nogen, der har haft det, eller? Nej. Ja, jeg kender en, der har haft det. Ja. Nej, ikke rigtig. Vi er meget opmærksomme på Sara, som går i 3. klasse i øjeblikket. De har lidt i deres klasser om, hvem der er tyk og hvem der er tynd. Og det betyder, at hun ikke rigtig vil spise sin madpakke i øjeblikket. Men det er jo ikke spiseforstyrrelse, så spiser hun jo lidt, når hun kommer hjem i stedet. Ja. Der er mindre drenge end piger, der har en spiseforstyrrelse. Jeg tror, at piger går mere op i, hvordan man ser ud. Og det er fordi, det ideale piger, de ser i tv og i film, er meget strengere end det drenge ser. Rollemodellen, kan man sige, er noget svært at leve op til en drengerollemodel. Hvis du godt se det på Barbie. Altså Barbie er jo alle piger leger jo med Barbie, og Barbie er måske det mest urealistiske sammensatte menneske, man har dukket overhovedet. Og hvis man allerede som barn skal se på Barbie og se, at det er sådan, man skal se ud, så kan jeg godt forstå, at der er nogle børn, der bliver snart forvirret. Hvis du godt, der er 50% af Danmarks kvindelige befolkning har mindreværdskomplekser, og nogle af dem fører sig til spiseforstyrrelser. Nej. Det er jeg ked af at høre. Det lyder et højt tal. I har slet ikke noget at have mindreværdskomplekser. Dem med mindreværdskomplekser. Jamen, jeg ved ikke, om det er noget, nogen kan hjælpe med. Jeg tror, det er noget, man selv skal arbejde med, hvis man har de der følelser. Men jeg tror måske også, det er sådan lidt familiemæssigt, hvis man har set sin mor gå meget op i slankekurer og sådan noget. Nogle spørgsmål. Så det første er, hvad tænker du, når du ser tilbage på din fortid med anoreksi? Jamen, jeg tænker mange ting. Det er lidt mere blandede følelser. Det er selvfølgelig en rigtig dyster periode i mit liv, hvor der er rigtig mange ting, som jeg ikke helt kan finde ud af med mig selv. Men der er også rigtig mange ting, jeg tager afstand fra. Sådan noget som at være sammen med venner og familie og sådan nogle ting. Fordi tit og ofte, når man er sammen med dem, så handler det om mad. Så faktisk har det været nogle år, hvor jeg er gået glip af rigtig meget. Det er jeg træt af i dag. Var du behandling? Ikke længere, det har jeg fået. Ja, både hos psykolog og hos diætist. Hvordan var din oplevelse med at være i behandling? Det var egentlig fint, fordi jeg fik først behandling, da jeg selv var klar til det og bad om det. Jeg havde ikke en kæreste eller nogen venner eller en familie, som pressede mig til at gøre noget, som jeg ikke var klar til. Så da jeg startede i behandling, var det fordi, jeg selv gik til min læge og sagde, at det havde jeg brug for. Så på den måde var det rigtig fint for mig. Det var ikke noget, der var påtvunget, som nogen, der din oplevelse med at være i behandling? Bliver tvunget til at gøre. Så det var fint for mig, og både hos min psykolog, men også min diætist, som var den, der skulle hjælpe mig med at tage på igen. Ja, det er for mig, der startede det jo, da jeg blev student, og lige pludselig stod over for en helt ny verden og skulle stå på egne ben og træffe en masse beslutninger. Det kan være noget, der har påvirket det. Men der var også en i min familie, som døde, som måske også kan have påvirket mig til at have behov for at fokusere på noget andet. Det kan være rigtig mange ting. Det kan også være, fordi jeg træner rigtig meget, og i det miljø er der meget fokus på, hvordan man ser ud. Det kan også være mit arbejde som model. Jeg ved det faktisk ikke rigtigt. Men ingen tvivl, at et miljø kan være med til at påvirke, når man er syg. Hvordan hjalp din familie?
Min familie hjalp mig på den måde, at de var meget forstående i hele processen. De tvang mig til at gøre noget, som jeg ikke kunne overskue eller magte, og de kom ikke med krav om, at om et halvt år, så skal du have taget et ekstra antal kilo på, eller om et halvt år skal du have besluttet dig for, at du er i behandling, eller så vælger vi at tvangsindlægge dig. Så de hjalp mig ved at være meget forstående og lade mig tage det i mit eget tempo. Og der er nogle piger, som både bliver tvangsindlagt på sygehus og så videre. Men man kan sige, at for mig har det været en hjælp, fordi jeg er det menneske, jeg er, og jeg skal gøre det i det tempo, som jeg har behov for. Men for andre ville det måske ikke have været en hjælp, at familien ikke havde grebet mere ind, fordi de kunne måske have kørt det så langt, at de aldrig var blevet raske, eller aldrig havde taget initiativ til selv at få hjælp. Hvordan fik du lysten til at spise igen? Jeg ved ikke så meget, om det var lysten til at spise igen, der kom. Altså, da jeg var syg og var rigtig tynd, der havde jeg jo vanvittigt stor lyst til at spise sammen med alle andre og tage med til familiearrangementer, hvor man spiste og hyggede. Det er jo ikke fordi, jeg ikke kan lide mad. Jeg elsker mad, ligesom alle andre gør. Men der er bare noget inde i dig, som gør, at du bliver helt bange for maden. Jeg kan huske, at jeg skulle på rejse med min kæreste, og vi skulle køre til Berlin. Og normalt, når man sådan skal på en tur, og man skal køre langt, så plejer man jo lige at skal ind på Shell eller et eller andet, og have noget slik og et eller andet med til vejen. Jeg købte en pakke tyggegummi, og den skulle både holde til hele turen og ned og hjem igen, fordi jeg var bange for, at et stykke tyggegummi for meget ville gøre, at jeg tog på. Så det er ikke så meget, at man ikke har lysten, for man har umådelig stor trang til at spise, men man er bange for maden. Man opbygger sådan nogle helt forskudte forestillinger af, hvad det kan gøre ved din krop, at du spiser. Men grunden til, at jeg fik lyst til at tage på igen, det er nok dels min niece, og så faktisk også de elever, som jeg omgås. Jeg var jo meget ude hos jer på det tidspunkt, og jeg tænkte, hvis jeg som nærkommer er så umådeligt tynd, så vil det give mine elever et helt forskuddet billede af, hvordan man skal se ud som pige og som voksen kvinde. Og så havde jeg en niece, som på daværende tidspunkt var 10 år. Hun sagde til mig på et tidspunkt, så vil du godt starte med at spise igen, fordi jeg er bange for, at du dør. Og det var nok sådan det sidste, der fik mig til at sige, okay, det er helt galt, hvis en pige på 10 år kan se, at det er så galt, at jeg faktisk kan risikere at dø af det, så bliver jeg nødt til at gøre noget. Så der startede jeg ved psykolog og ved diætist, og så begyndte jeg at stille og roligt at tage på igen.